Det har givet mig et meget dejligt liv, synes jeg. Jeg har det sgu godt nu. Jeg har alt, hvad jeg egentlig har brug for. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Hvem er det? Du lød så bekymret i telefonen, så jeg vil bare lige... Og så boede jeg jo der i Kokkedal, ikke? Ja. Med børn. Altså, ja, det var jo det ikke... Det kunne jeg sgu ikke holde ud at se. Nej, på. Det var synd for dig, at du boede derude. Ja. Bagsvær, eller hvad det var. Ah, det var meget fint. Sidde ned, ja, men jeg ved jo ikke rigtig... Rummene gør jo ikke så meget for møblerne, så... Nej. Jamen, sidde ned. Ja, tak. Skal jeg tænke her... Hente en drink til dig. Tak skal du have. Er det koldt udenfor? Nej. Nå, det er koldt. Nej, du er heller ikke koldt. Så jeg har jo sådan set pillet hende op af rendestenen. Ja, det kan man ikke? Faktisk godt sige. Ja. Og nu så er der udsigt til Øresund. Til vandet, det er så beroligt. Er det ikke lækkert? Jo, det er det. Jeg tror desværre, at Kirsten hun vil skilles. Nå, er du sikker på det? Det er forbandet, men det er jo noget værre rod, men tja, så må jeg jo prøve at finde en anden kvinde i mit liv. Det går nok, det. Ja, det gør. Så... Og så var, kan du huske det hele? Det var sgu i øvrigt din bryst. Det var dem, jeg lagde mærke til først. Ja, men... Jeg har sgu nogle dejlige bryster. Ja, men du havde brug for lidt hjælp, ikke? Og det... Lige da min kone, hun var skredet, ikke? Mm. Så kom du lige ind til højre der, ind for højre. Ja. Men vi har det jo godt. Ja. Mm. Hvad skal jeg sige til? Ja, hvad der skal sige? Sige, at vi skal ud og have en dejlig dag, mor og børn og så videre. Jeg skal sgu i seng, jeg kan ikke mere. Det er for meget, altså. Så må de kan jo godt gå rundt her, uden at jeg... lige behøver at være her. Så ringer jeg til dem, så siger de, at de ikke skal komme. Jeg ser jo heller ikke mine egne børn hver dag, vel? Nej, men derfor kan man jo føle sig lykkelig, når man er sammen med dem, ikke? Nu kan jeg sgu ikke huske, hvad min gamle kone hed. Hun hedder Kirsten. Nå, Kirsten, ja. Ja. Næh, altså, jeg har det sgu godt nu. Jeg har alt, hvad jeg egentlig har brug for. Jeg har min Rolls Royce, og jeg har Sasha. Og gider ikke rejse. Altså noget, det gider jeg sgu ikke. Det har jeg prøvet det hele, og været rundt og se. Man står hele tiden i kø. Tak skal du have. Ja. Står hele tiden i kø. Når man skal med flyveren, og når man skal... af flyveren, og når man skal igennem tolden, og når man skal have sin kuffert, og når man skal have mad, og når man skal på lokum. Man står i kø hele tiden. Her, der. Men vi holder meget af Sydfrankrig alligevel. Der kan du... Ja, altså, det holder du også meget. Det kan jeg godt lide. Vi tager ned. Vi har et dejligt hus, hvad vi har. Den der med, vi har et hus i Frankrig, den kan du altså godt. Ja, men Hans har et hus. Jeg har et hus, og... Og du bor der en gang imellem sammen med mig, og det er jeg glad for. Mm.
Du er en strålende værtinde. Lige de kan få en 100 kroner sæt hver, ikke? Til at få et biograf for dig selv. Her. Bare sig, jeg er syg. Men de er også mægtig glade for at gå på kostskole. Det er der mange af deres kammerater, der vil så. Det er jo meningen, at Sasha skal tage sig af mig, ikke? Hun skal jo ikke tage sig af nogen børn. Det er jo faktisk den deal, vi har, ikke? At det var jo det, du gik ind på, at du ville tage dig af mig, ikke? Og det er jo, jeg trænger jo til det, ikke? Altså, jeg betaler en dyr kostskole for dem, og de får lidt bedre opdragelse derude end her. Og de kommer da, de er sammen med os nogle gange på ferie og så videre. De kommer ned til Frankrig og så videre, ikke? Så de har det sgu godt nok. I kan godt blive på skolen, kan I ikke det? Ja, han er blevet frygtelig syg. Han er blevet indlagt med... Hallo. Ja, jeg er syg. Hør nu her. Vi tager ned til Frankrig i næste uge, og der lover jeg for, der kommer I med en uges tid. I hvert fald 2-3 dage ned til Frankrig, ikke? Og hvis I kan få et par 100 hver. Hallo? Vil de ikke med til Frankrig? Hvis du skal tage dig en lille en til. Værsgo. Ah, det var lækkert. En stor en. Dej. Nu smager den sgu da noget. Jo, det er at være sammen med mennesker, man elsker. Og ikke at blive bange for den modstand, der kan opstå. Helst, hvis de er adelige. Hvis de er adelige, ikke? Dem, du elsker mest, de er adelige. Har jeg lagt mærke til. Og så om lidt. Vi tager bare ind der, vi har stoppet. Mads? Ja. Vi hører simpelthen så hvordan mødte jeg dig egentlig? Kvinder, de kan bedst huske sådan noget, jeg er ikke god til. Kvinder ved altid, hvor de har mødt en, og hvad tidspunkt, og hvad man havde på, og alt sådan noget. Hvordan var det nu? Kan du huske det? Jamen, det var til et selskab, ikke? Vi var til selskab. Hos... Ja. Det var der. Ja. Ja. Du fik mig sgu lige på det rigtige tidspunkt, der, hvor jeg gik og ikke vidste, hvad jeg skulle. Hvordan jeg skulle få gjort rent og sådan noget. Jeg troede, vi havde aftalt, at vi ikke skulle tale om børnene. Jeg troede, vi havde aftalt, at vi ikke skulle tale om børnene. Lad os bare få det overstået. Altså, hvad?
jeg har nogle børn, og hun har nogle børn, ikke? Og ja, for i forvejen er jeg ikke særlig begejstret for børn. Og så de børn, hun har. Mine egne børn gider sgu ikke engang være sammen med dem. De er lidt småtosset, det må du indrømme. Altså, der er noget galt med dem. Der er ikke mere galt med dem, end at de har mistet deres far begået. Mine børn har da i hvert fald nogle gode gener. I hvert fald fra deres mors side. Så det... Men der kan man sige, at dine, det ligger jo lidt tungt. Det ligger lidt tungt. Ja, men de bliver opdraget derude på kostskolen, og det skal nok gå. De får jo også penge af mig, ikke? Altså lommepenge og så videre. Men de børn skal heller ikke have i poser i sigt. De skal lære at klare sig selv. Og fordi ellers, hvordan fanden skal de ellers blive senere hen i livet? De får sådan, så de kan købe deres fornødenheder og så videre, ikke? Det er jo klart, det, når jeg har glæde af deres mor, så... Vi har haft den på besøg juleaften, kan du ikke huske? De var der juleaften. Så var den juleaften ødelagt, ikke? Vi kunne ellers have haft det så skide hyggeligt. Men det er jo klart, at juleaften, der kan de ikke være derude på kostskolen. Og de har jo ikke andre steder at komme hen, så... De skulle jo gerne komme ud af det der med deres far, ikke? Det, han var jo kriminel, direkte kriminel. Skattesvindler og så videre. Så, og det skulle de gerne væk fra, ikke? Det er der også andre, der er. Jeg ved ikke, hvem du hentyder til. Hvis det er mig, så kan du godt glemme det. Jeg behøver sgu ikke at snyde i skat, selvom jeg skulle have lyst til det tit. Det må jeg meget undskylde. Ja, men altså, du kom jo selv ind på det, ikke? Det med børnene. Du kunne bare lade være med at tale om de skide børn. Det er lidt pinligt nu. Lad os tale om noget morsomt. Vi startede sgu så godt med at snakke om, da vi mødte hinanden, ikke skat? Nej, det var Sanders forretning. Ja. Der var vi nede og Hugo. Det var sgu godt, jeg kom, fordi ja, der var ingen af dem, der vidste, hvordan man kunne fik pengene ud af kasseapparat. Det er rigtigt. Kvinder og teknik, råbte han så. Kvinder og teknik, råbte han. Du kunne bare lige trykke på to knapper. Jamen, det havde vi slet ikke regnet ud. Og der var ren kaos. Og det var nogle forfærdelige... Hvad hedder sådan nogle vareskat? Ja, Hugo. Han gik helt amok. Han var rasende. Han bankede den eneste, han kan banke i hele verden. Ja, hans det er kone. Sin kone. Det er flot. Nå, hun fik sådan et par på kassen. Ej, uha. Men det gjorde hun alligevel. Men pludselig, så... Og så var, kan du huske det hele? Det var sgu i øvrigt din bryst. Ah. Det var dem, jeg lagde mærke til først. Ja, men... Jeg har sgu nogle dejlige bryster. Ej. Nej, men... Nå, men hvad? Jamen, det der skete, ja, det var jo... Ja, så blev vi sgu forelsket. Ja, men han smadrede jo det hele. Hugo gik bare meget rask. Jeg blev forelsket i hendes bryster, og hun blev forelsket i mine penge. Det passer fint sammen. Jeg ringer der, det er 70.000. 7.000 pund. Da den stod i 10 cirka, så det er omkring 70, ikke? Alene det. Det kan man sgu få meget fisse for. Og så er der diademet der, det er uvurderligt, det er gammel russisk, det er uvurderligt, det er vel et par hundrede tusind i dag. Dem, jeg nu har præsenteret Sasha for, det er jo altså creme af Danmarks befolkning, kan man godt sige. Hun har både mødt prinserne og flere af mine gode venner, jagtkammerater og deres koner. Du er jo også blevet gode venner med Rabens kone, ikke? Jo. I der strålende veninder. Ja, vi er meget gode. Det var sgu da hende, der prøvede at hjælpe. Var det ikke hende, der prøvede at hjælpe dig? Nå, nej, det var Sandra. Det var Sandra, der havde den butik der. Ja, det var. Hende er da også gode venner med. Jeg er meget gode venner med Sandra. Jeg er meget gode venner med... Og I har samme smag. Ja. I kan lide mænd, der har penge og... Nå, ja. Han fortæller du lidt om det, der er min ven. Ja, altså, jeg har da... Omar, jeg har jo... Omar er jo... Ja, aben dernede fra Afrika. Et fantastisk menneske. Poetisk meget. Ja, han har lige så mange penge som jeg. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Meget fantastisk. Det er sjovt nok, at hun altid bliver interesseret i dem, der har penge.
Det er dem, der er fantastiske.